som I får udleveret på kurset. Og det vi skal bruge den til, det er, at vi kan se, at der er skema her. Det handler om overfaldssuring, som var den mest anvendte, og det er også den, vi skal bruge mest, når I skal ud og lave nogle øvelser og i de opgaver, som I får udleveret. Det skema her, det fortæller os, at vi har en faktor her, my. My, det er friktion eller gnidningsmodstand. Og det vi skal finde ud af, det er, hvad er det for et materiale, vi har med at gøre. Materialet er i det her eksempel det, der hedder savetræ mod træpalle. Hvis vi går lidt ned i det her skema, og det er altså i miniguiden, det her det også står, så kan vi se, at vi har en my-værdi, en friktion herude til højre. I det her tilfælde, hvis det er træ mod træ, så er det en faktor 0,45 eller en my på 0,45. Det betyder, at igen, hvis vi tager 1 tons gods, så vil vi skulle sikre, selve gnidningsmodstanden, den sikrer 450 kilo eller 0,45 gange 1 tons, derfor giver det 450 kilo. De sidste 550 kilo, dem skal vi så sikre med vores suring, eller ved at stille det op mod enten siderne, eller bagsmækken, eller forsmækken. Så det vil sige, 0,45, det er 0,45 af godsets vægt. Det er det, som friktionen, som gnidningsmodstanden holder. Resten, det skal vi sikre med en suring. Og tilsvarende, så kan vi se en lidt lavere friktion, når det er mod aluminium. Hvis det er krybefilm, som vi også bruger til emballering, så er friktionen lavere, altså det kan man godt forestille sig, at rugtræ mod rugtræ, det er sådan groft mod hinanden, og film eller plastik, det er ret glat, så det vil sige, at der er gnidningsmodstanden mindre, og derfor skal vi suge mere vægt. Og hvis det er træ mod en stålplade, kan vi se, så er det det samme som med krumpefilm. Hvis vi lige går over i skemaet til højre, det foregår her bagved, men jeg har lige forstørret det lidt, så det er nemmere at se. Så kan vi se, at der er flere friktionskoefficienter eller my-værdier. Så kan vi se plastikpaller, som også er meget anvendt i dag. Så er det ikke ret meget, vi har gnidningsmodstand. Vi vender tilbage til vores overfaldssuring. Siden med overfaldssuring, hvor vi har skemaet hernede til venstre, der angiver, hvor mange tons gods en overfaldssuring, altså et bånd hen over godset, hvor meget kan det holde i forhold til at forhindre godset i at glide. Skemaet over til højre fortæller os, hvor mange tons gods, antal tons gods, en suring, altså et bånd, som der ligger her, kan forhindre vores gods i at tippe, altså i at vippe eller kippe, som man også nogle gange kalder det. Og det er så angivet både i sideretning herover, og det er fremad, og det er bagud. Det vi skal bruge herover, det er nogle højder og nogle længder på vores gods, og det herover, det er nogle højder og nogle bredder. Højden giver sig selv, bredden, det er så, der kigger vi på lastbilen ovenfra, og så er bredden, det er så, når man kigger ned på lastbilen, hvor den har snuden fremad. Og længden, det er så i ladets længderetning, og det her bredde, det er så i ladets bredde. Vi vender lige tilbage til den her med glidning. Et eksempel. Jeg har 1 tons gods. Det skal jeg sikre mod at glide. Godset ved jeg, at det står på en træpalle, hvor det er spændt fast. Træpallen står på en træbund. Tidligere der fandt jeg frem til, at træ mod træ, det har en friktion, en my-værdi på 0,45. Så jeg går ind i skemaet her og finder my 0,45. Så går jeg vandret ud til højre, finder ud af, i forhold til glid i sideretning, der holder et bånd 6,4 tons. Jeg har 1 tons gods, det er rigeligt med 1. Så kan jeg se i forhold til fremad, og grund til at den er lavere, det er fordi her skal vi sikre 100% af godsets vægt. Der holder et bånd af den slags herop, holder 0,81
eller 0,81 gange godsets vægt, det er 1 tons, det er 810 kilo. Altså faktor 0,81. 810 kilo ud af 1 tons holder et bånd. Det vil sige, at det vejer jo 1 tons, så det er ikke nok med et bånd her. Jeg er nødt til at have 2 på, så har jeg holdt på 1,62 tons. Altså det er jo rigeligt, men vi er nødt til at have 2 på for at holde godset, for at undgå, at det glider fremad i forbindelse med opbremsninger. Fremad der. Bagud, det er det samme som i sideretningen, fordi vi som tidligere så, at det var halvdelen af godsets vægt, der skal holde, derfor så vil det være det samme. Den samme faktor her, det vil sige altså et bånd i en båndstrammer holder 6,4 tons, rigeligt med 1. Men vi bruger altså 2 her for at forhindre det i at glide. Og det er også nok til at, det er ikke sådan, at vi så skal tælle op og så sige, nu skal vi også bruge en her i dækken. Vi tager den højeste, og så er det den, vi anvender. Så vi har fundet frem til, at vi skal bruge 2 bånd til at holde 1 tons gods, hvor det står træ mod træ. Vi har fundet, at vi skal bruge 2 bånd for at holde 1 tons gods. Nu skal vi over og kigge på, i forhold til at forhindre tingene i at tippe, altså vores gods i at tippe fremad, tippe bagud, tippe til siderne. Så der er vi nødt til at have nogle mål på det. Så jeg beslutter mig for, at det her det er 1 gange 1 gange 1 meter i mit eksempel, 1 tons, 1 gange 1 gange 1 meter i mål. Og 1 gange 1 meter, det giver 1, så jeg går ned og finder 1 ganger, det vil sige, at jeg deler højde med bredde, 1 divideret med 1, det er 1. Og så går jeg ud og kigger, hvis det står i en række, det kan også stå i 2 rækker, nu har jeg kun 1 kasse, så det er 1 række. Og der er der ingen risiko, står der minusrisiko, altså behøver jeg ikke at suge mit gods i forhold til, at det vipper. Så det er kombinationen af, at det er 1 meter højt, 1 meter bredt, det vipper ikke til siderne. Jeg går over og kigger i forhold til fremad og bagud. Der skal jeg bruge højden og længden. Højden den var 1 meter, længden var 1 meter. Så går vi ned og siger, der står, det er så ligesom at dividere. Højde delt med længde. 1 delt med 1 giver 1. Går ud og kigger. Fremad, ingen risiko. Bagud, ingen risiko. Altså, i forhold til at tingene tipper, så behøver jeg ikke at suge mit gods. Men jeg har allerede herovre fundet frem til, at jeg har lagt 2 bånd på. Så det er sikkert godset. Også mod tipning, selvom højde- og længdeforholdene de skulle ændre sig, så kan det være, at det godset har nogle andre mål, så kunne det godt være, at det er nok med de 2, jeg har brugt herover allerede.